Hej YouTube, så er vi tilbage. Og vi har også Nikolaj med. Dags du. Dags. Ja, jeg hugger lige noget træ. Det er jeg også i gang Hvor med. meget har du? Jeg har 9 stykker indtil videre. 9. Okay. Og så har jeg også 33 inde i kisten. Ja. I vores chest. Kommer sådan noget lort. Hvad? Der kom et eller andet pis. Prøv lige pause din video. Så er vi tilbage YouTube. Der var lige nogle små ændringer. Nå. Skal vi begynde at bygge et lille skur, kan man vist godt kalde det. Et lille farmsted. Sådan det er lukket inde. Ja, ikke? Kan vi godt. Jeg laver bare alt det træ om til det. Jeg lavede arbejdsspor. Det har vi indenfor. Nej. Hvad er det, der vi skal bygge? Et lille skur rundt om vores lille farm. Jeg bygger lige en dør. Ja. Okay. Hvor højt skal det være? Bare sådan. Det er et dumt sted. Bare lige så højt som. Nej, det er fint. Bare lige så højt som huset. Så hænger vi det sammen sådan her. Hold kæft, jeg lagger, når jeg filmer. Helt vildt. Nej. Det kommer nok til at tage lidt tid det her, så I pauser lige. Ja, det gør vi herovre. Jeg har ikke pause endnu. Har du pauset? Nej. Så er vi tilbage YouTube, og vi har fået lavet et, vi synes, rimelig pænt skur. Og her der skal der glas i. Så. Ja. Og vi har lige fået lagt noget gulv, bare ikke lige over det hele. Så er vi tilbage igen YouTube, og ja, vi har sådan også fået bygget sådan en lille skur her til vores lille bed, i stedet for at det var, at der var zombier, der ødelagde det og sådan noget. Så der skal bare lige glas derop, så kan det få lys og sådan noget. Ja. Og vi er ved at brænde glasset. Og bare lad det hele brænde igennem. Imens der kan vi. Ja, hvad kan vi egentlig? Vi kan gå ned ad mine. Ja. Og lægger sådan. Hey, hvad står der her? Det er dig. Fælles mine. Ingen adgang. Nå ja, det her det er min mine. Den er mega hard, det er den. Nå. Der var allerede jern, lol. Nå, vi slutter snart YouTube. Det gør vi ikke herovre. Det gjorde den bare selv nu. Okay, jeg tror lige, jeg vil sætte det på pause, og så venter vi til, jeg kommer op igen. Fordi det her, det kan godt tage et godt stykke tid. Så vi ses. Så er vi tilbage YouTube, og jeg har lige fået lavet nogle fiskestænger, og tog lidt tid at komme op dernede fra. Og så skal jeg ikke ned igen.
Nu prøver jeg at gå denne her vej. Før der gik jeg nemlig derop. Ham gider vi ikke lige at snakke til. Hans net gik. Så nu er det kun os. Se, nu logger han også ud af det hele der. Så nu er det kun også YouTube. Men jeg synes da det går udmærket fint. Og det. Nå, men kan jeg ikke huske vejen igen? Jo, der. Nå, men I skal bare skrive ned i kommentaren, hvad vi skal, hvad mig og Nico vi skal bygge, og hvad I synes, og det hele. Nå, så kom min bedste ven ind. Det er ham der, det crafter Cat XD. Og jeg tror lige at pause igen, fordi nu tror jeg Nico han kom på. Så jeg pauser lige en gang. Og vi er klar igen, YouTube. Hvor fanden er op? Nå der. Jeg gør det fucking svært. Og nu skal vi lige se en gang. Det her det kan godt tage lidt tid, så ja, jeg pauser lige. Hvad du skal. Jeg skal lige ordne noget. Og nej, ikke flyv for helvede. Nej. Nej, det var bare op, du skulle. Au, der skulle der ned og kop. Hey, Frederik spurgte, om han ikke må få op igen. Hvornår? Lige før. På Skype? Nej, herinde på mine. Ej, ikke lige nu. Nu står vi og filmer. Prøv lige at sige det. Vi filmer. Hey, YouTube igen. Så er jeg her igen. Nå, her var vores lille skur. Ja, jeg har fået det bygget. Ja. Går du ud og fisker? Fisker? Ja. Okay, så... så... Ja, gør jeg lægger kraftet mig. Samtalen lægger selv. Ja, den gør fandme. Min mus lægger helvedes til. Også min. Indstillinger. Fanden det her nu? Det er 3G. 3D. Og det er det. Fuck. Okay, jeg pauser lige, fordi jeg skal lige finde ud af, hvorfor jeg laver. Jeg gerne spurgte ham, om jeg ikke må få op igen. Okay, det er bare fordi... Det tager lidt tid, så jeg kommer tilbage lige om lidt. Ja, jeg kommer også lige tilbage igen. Ja. Det er fordi, jeg filmer YouTube, så... Jeg kan ikke gøre noget. Nå, vi er klar igen. Jeg går indenfor. Og så er vi tilbage. Måske. Det lægger lige. Jeg skal lige ordne noget. 2 sekunder, YouTube. Øj, jeg er træt. Det tog en lang tid at skrive. OK. Og så